Vi er jo utrolig stolte og utrolig beæret over den her pris. Det havde vi overhovedet ikke regnet med. Og især slet ikke mod så dygtige kollegaer, vi har her i byen. Helle er desværre til konfirmation, så hun kan ikke være med os i dag. Men vi ved, hun ser med derude live. Vi er stolte, Helle. Tak.